Trods hakket på min stav har min rejse ikke været lang. Ingen fjerne lande og ingen sjældne dyr. Min krop, det er min verden, og der har været pine nok til at forstå min færden, forstå mit store chok. Nu sidder jeg tilbage med rejsens største syn. Mig selv som ramt af store gyldne lyn. Jeg sidder i kørestol, fordi at jeg er kommet til skade i tjenesten. Jeg er gammel politiassistent og røg et baghold ud på Nørrebro og fik tæv med nogle jernstænger. De har ramt mig i nakken, så jeg er det, der hedder en tetraplegiker, hvor både min arm og mine ben er påvirket. Jeg fik tæv også, mens jeg var bevidstløs, og det gjorde jo, at jeg i dag har en rygmarvsskade. Anne var et fantastisk menneske, som jo også på Hornbæk, hun var min ergoterapeut. Det var hende, som hjalp mig med mine hænder, det var hende, som gik ind i den kamp, jeg måtte have med kommunen for at få min bolig til at være, så jeg kunne være der, så jeg kunne leve, så jeg ikke skulle kravle ud af kørestolen for at komme på toilettet eller for at komme i bad eller vaske tøj. Og det var en fantastisk støtte at få, for at stå med alle de der ting alene, det kan du næsten ikke. Du har rigeligt i at få din hverdag til at fungere. Det er rigeligt din familie til at fungere. Og derfor så var det en kæmpe, kæmpe, kæmpe betydning for mig. Jeg har en dyb tak nemlig for det næsten halvandet år, som hun kæmpede for mig, mens jeg var deroppe. Da kommunen de laver en tvangsflytning af mig, de vil ikke bygge om i mit hus, så laver de en tvangsflytning. Og der vil jeg gerne have min dobbeltseng med. Og de fortæller mig, at det skal jeg ikke have. Jeg skal kun have en sygehusseng stående i det værelse. Og jeg siger, det vil jeg da ikke. Jeg vil gerne have min dobbeltseng. Hvorefter hun siger til mig, det kan jeg ikke lade sig gøre. Så siger jeg, men hvad så med min kæreste? Kiggede hun på mig, og så sagde hun, ja, nu er det jo hypotetisk at tro, at du har en kæreste. Og så sagde jeg, hvad siger du? Så siger hun, ja. Og hvis du skulle være heldig at få sådan en, så kan han sove i stuen. Men det fandt jeg mig ikke i. Så jeg fik en dobbeltseng. På bagsiden af det, jeg forstår, har jeg skrevet med usynlig kileskrift om alle de ting, jeg attrår og længes efter. Ikke meget er glemt, alt er tydeligt printet og gemt, og jeg lever med håbet om pludselig en dag, uden tøven og uden henstand, at kunne afkode dokumentet. Kan det forstås, at det sværeste egentlig, denne ulidelige venten? De er meget, meget entåret. Nej. Du lå i din seng, ja, også, ja. Ja. Og jeg var væk fra soveværelset i 10 minutter kvarter. Og da jeg kom tilbage, havde Måns fået hjerneblødning. Ja. Ja. Så via familie og venner fik vi kontakt til en talepædagog. En pensioneret talepædagog, men som har arbejdet på et specialcenter, og som boede ikke ret langt fra, hvor Måsen opholdt sig på det tidspunkt. Så hun begyndte at gå derover. En gang om ugen også. Og hun kommer stadigvæk hos os i dag. Men kun en gang om måneden, fordi vi så er flyttet til København. Ja, det er meget. Ja. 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 Hun har været en rigtig god person at have inde i det her. Og hun både skriver med Mogens, læser med Mogens og synger. Ja. Du som altid har sagt, du ikke kunne synge. Ja. Pludselig hører jeg, du synger. Det var fint. Ja. Altså et lyspunkt er jo pludselig at høre, når der kommer noget ud af Mogens' mund, som man heller ikke havde forventet skulle komme ud. Og så bliver man jo glad. Ja. Så meget lidt. Det er meget lidt, men ja, der kom lidt. Ja, ja, det gjorde det. Meget. Ja. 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 Jeg ved en lærke ride. Jeg siger ikke mere. Den findes på en hede. Et sted, som ingen ser.
Målløs møder jeg min røgdrøm på turen over marken. Stor og mælkebøtte gul er den over mine tanker. Tætner alle revner, lærer alle sår. Vi ryster alvor i det lille pindeskjul og tyser på de sidste spinkle storke, nu da dagen dæmmer. Der er så mange mennesker, der rigtig gerne vil en noget godt. Problemet er bare, at de, hvis man forestiller sig, at de slår ring om en, så står de alle sammen med ryggen til den, der er blevet hjerneskadet, og kigger væk, i stedet for at kigge ind. Når man som jeg er frontalopskadet og har nogle kognitive mangler, så er det super dejligt at kunne sende sine problematikker over i en frontallap på en anden, som bearbejder det. I mit tilfælde, der var det Merete. Jeg fik bekræftelse ud fra hendes bearbejdning af det, og det var enormt godt. Det er jo min store anke og med tilbud til familier. Det har været alt for dårligt i rigtig, rigtig mange år. Bare tilbage for de her 8-9 år siden, hvor jeg blev skadet, der var indsatsen på hele familieområdet ikke god nok. Og det har jo også bibragt, at jeg i dag er blevet skilt. Og det er alt sammen, hvad det hedder, fordi at der var en manglende indsats omkring hele familien. Det er pinedød nødvendigt, at de pårørende også bliver hjulpet her. Jamen, hypnoterapeuten, jeg gik til, han var jo en af dem, der ligesom bragte mig tilbage på sporet. Fordi at han jo netop koncentrerede sig om alt muligt andet end det, at jeg havde en hjerneskade. Som han sagde til mig, det er meget interessant at sidde og lytte til, at du har en hjerneskade, og at du er meget vred. Men det er jo i virkeligheden kun 5% måske 10% af dig, siger han så. Der er jo 90% ressourcer tilbage i dig nu, som jo skal fremelskes og fremdyrkes i dig igen. Og det er dem, der er meget mere interessante, det er dem, der giver dig et nyt liv. Skulle jeg ikke lade stjernerne bestemme, hvornår jeg skal græde? Lad de små blinkefyre tage teten. Når de siger, jeg skal dryppe, så går jeg amok. Jeg spænder syd om solen i et voldsomt hop og vender vejret på vrangen. Hvem der bare så det hele og forstod alt fra en lysende stjernekrop. Det, jeg lærer ude på talepædagogen, ude hos talepædagogen, det er selvfølgelig at formulere sig og give sig selv tid til at finde et ord, hvis jeg går i stå. Men det, der er allervigtigst, det er faktisk, at jeg bliver ikke bange for at gå ud i social regi og tale med andre. Jeg får selvtillid af at se, hvad jeg kan klare ude hos hende, og derfor så er jeg stille og roligt begyndt at tage mit sociale liv op igen. Jeg kom ind på Rigshospitalet og kom jo ind som ganske almindelig kvinde og fik den behandling, som de giver i tilfælde af, at de tror, det er afasi. Og det var en super behandling. Det var en alletiders forklaring, og jeg følte mig omsorgsfuldt behandlet og var ikke på noget tidspunkt urolig. Og så talte pædagogen om min træner. Altså det, den positivitet, de udstråler, og den energi, de lægger for dagen, og den interesse for mine problemer, det gør jo, at solen skinner. Med sækkelæret rundt om skuldre møder jeg den første regn i januar. Så modigt fløj jeg ved jeres side med fødderne over jordens skal. Men ikke I og ikke jeg kender buens ende. Hvor jeg har været, har det været tungt at flyve. Jeg lander nu. Jeg er i jeres bane. Jeg går på vores jord.